begynder jeg at forstå. Nå, det er dejligt. Næh, oprigtigt talt. Det virker for distraherende, at det må se på hele dagen. Undskyld, men jeg må tale med direktør Berg. Det er meget, meget vigtigt. Det gælder livet. Hvems liv? Ja, mit. Ja. Vær så artig, det er den dag. Ja, nu tror de her, jeg går, ikke? Jo, jeg havde ærligt talt tænkt mig noget i den retning. Ja. Vær så god. Men det gør jeg ikke. Jeg går ikke, nej. For nu gælder det kampen for tilværelsen. Da, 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 di, da, da, da. Ja. La, da, da, da. La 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 la. Ja, di da da di da da. Blomsim, er de bange for mus? Uha, ja, er der mus? Næ. Jamen, hvad mener direktøren? Pas på dem, siger jeg. De kommer luskende gennem dørsprækken, og inden man ved ordet, så er de knaldet sig ind der. Jeg er så forelsket. For første gang i mit liv. Jeg elsker ham sådan, så jeg kan slet ikke sige det. Hør, lille oberstmand. Ja. Synes du, det er rigtig fair at kigge gennem nøglehullet? Nej, det er du ikke rigtigt. Nå, synes du, det bliver finere ved det, du gør? Det er noget helt andet med mig. For det første er jeg forelsket i offret, for det andet er søn af forføreren. Ja, på min hånd. Nu kender det altså om at koncentrere sig. Mægtende toner snor, jublende hjerterne slår. Alt hvad du tænker på, gætter jeg. Hvad du vil sige, har dine øjne for længst sagt mig. Stille, du visker mit navn. Slut om mig ind i din favn. Lykken var min, i et kys blev jeg din. I den dejlige vårnat, i vin.